Okay, hej så alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal mig og Jasper, vi skal spille så et gyserspil i Fortnite. Det minder lidt om Phasmophobia, men ja, det er sådan, ja, nogenlunde det, hvis I kender det. Ja. Ready up, gutter? Jo. Så er vi kommet ind i gamet. Let's go. Hvilken bane skal vi? Hvilken bane skal vi? Kan vi ikke tage enten huset her, eller huset ovenpå? Nej, herovre. Nej, ikke den der Nej, Stefan. enten det her hus, eller den der lejlighed. Skal vi ikke prøve... Den er her. Nej, hallo, butikken. Der er kommet så et Ouija-bræt, hvor man kan tale med dem. Jasper. Nej, det har du ikke sagt. Okay, det er sindssygt jo. Let's go. Vi er inde. Skal vi finde nogle spøgelser? Pip. Ja. Spøgelser eller genfør, det ved man jo aldrig. Jo, Jeg skal have en lock. præcis det samme. Spirit box. Og den her. Jeg har nøglen. Lad os komme ind. Prøv at komme. Let's go. Der er et Ouija. Hallo, er der nogen, der har taget to af de der blå? Nogen, der er... Bip. Hvad? Hvor er vores Ouija-bræt? Stefan, det er her ikke længere. Hvad? Måske er det fordi i den her, der er det måske ikke til den eller noget. Eller står det et andet sted eller hvad? Hvorfor filen står det ikke her? Kig ned på gulvet. Hvorfor skulle det være på gulvet? Fordi det er et Ouija-board. Ja. Derfor. Men hvor skal jeg stille det her kamera her? Som Bare der kan... sæt det over i hjørnet herovre. Sådan lige her. Fordi så kan man både 360 og så kan man se hjørnet. Er det godt sættet det her? Ja, det er fint. Var det det runde kamera, du lige satte? Sæt det runde kamera herover. Sæt det bare sådan lige midten her. Ja, godt. Nå, lad os gøre et eller andet. Ja, kameraet virker. To play. Den talte til mig. Så har vi fundet ud af en ting. Vi skal bare finde 3 ting, og så har vi fundet ud af det. Spøgelse. Ej, ja. Har glemt at tage det så to dage. Jeg føler... Den biber. Kurva. Marker den biber. EMF-sensor. Jamen, det er noget lort, det her. Hvorfor kan man ikke trykke... Jeg kan kun trykke på den der. Skal man tænde på? Au! Der er noget galt, altså. Jeg kommer lige med. Okay. Det er jo noget rart, det her. Oh shit, man, jeg fik chok. Nå, så må vi bare selv regne det ud. Ja, vi må selv regne det ud. Okay, den bippede, så det er enten en zombie, en spirit, eller en... Hvad der står der? Rolling soul. Jeg kan ikke læse det. Okay. Jeg tror, det er en zombie. Jeg kan lige på toilettet, så jeg kommer lige om lidt. Ja. Har den skrevet på nogle vægge eller sådan noget? Kunne den jo godt gøre. Så er jeg jo bare helt alene. Yes. Where are you?
Jeg hørte en dør, der lukkede. Kom nu. Do something. Og så er jeg tilbage igen. Jeg har fundet ud af, hvad det er. Jeg har fundet ud af, hvad det er. Min mor kunne ringe. Jeg har fundet ud af, hvad det er. Det er playful. Og det er en spirit. Oh shit! Jeg så lige en spirit. Er det en spirit? Hvorfor er det en spirit? Okay, det var en spirit. Hey, Ghost Orb! Kan vi ikke vælge enten lejligheden, det hus, som vi alle sammen kender, eller det andet nye hus? Det er D eller OG, eller hvad der står. DG. OB. DG. Jeg tror det er et O. Jeg tror det er et O. Men jeg tror også det er... Nej, jeg tror det er D, fordi hvis du... Men hvad er DG? Altså, hvad er et hus, der hedder DG? Vi starter ny. Ja, jeg fandt ud af, hvad det var. Hvad var det? Helt alene. Det var en spirit. B. Ja. Så tager jeg den der. Så tager jeg den der. Så tager jeg den. Hvem er det, der tager det her kamera? Det er Jasper. Jasper, din Vi stiller det op på loftet, den her. Nej! Hvad skal vi? Jo. Hvad skal vi? Jo, sæt det op på loftet, din pølse. Vi sætter det op. Du skal ikke sætte det op på loftet, din pølse. Jo! Kom så. Sæt den sådan lige her, lige her. Lige her. Så kan man både sætte derovre. Det her det er faktisk mit yndlingssted lige nu. Okay. Ja, bare sæt den. Sæt den nu bare. Lige her, lige her. Sæt den lige her. Sæt den nu. Ja, det var mig. Sæt den nu. Sådan. Jasper, din pølse, sæt den. Han har sat den, men nu... Sæt den. Vent. Nå, jeg har sat den der. Jeg kan bare se mine øjne, når jeg sprinter. Ja, det kan jeg også. Nej! Døren er lukket. Du pølser her. Jasper død, Jasper død, Jasper død. Det er sådan en lille pige i en kjole. Er du død, Jasper? Nej, Jasper døde. Nej, gør han? Ja. Ja, han gjorde. Okay. Sygt. Fuck, man, den var klam. 4. Det var ikke meningen. Det er den der pige der. Jeg har prøvet at se den. Den er syg. Chok jeg fik. Nå, men jeg tog fejl. Jeg troede, den gik rundt om sådan nedad mod døren, og så rundt der. Men det gjorde den ikke. Nej, det er ikke sikkert. Det betyder ikke noget. Hvis den dræber nogen, så betyder det ikke noget. Skal jeg prøve? Nej. Vi har ikke engang fundet nogen spor. Vi kan godt uden Jasper. Der er ikke noget, der hedder... Der er kun noget, der hedder legesyg playful. Lyset er lige tændt. Det er da bare godt. Ja. Jeg tager altså din lommelygte, Jasper. Nej, det gør jeg ikke. Jeg bruger bare en night vision. Hvad? Sagde du ikke, det var en lille pige? Sagde du ikke, det var en lille pige? Jo. Det var i hvert fald en mandestemme, jeg hørte der. Så var det en lille pige med en mandestemme. Det var ikke en mand. Det er ikke en mand, men det er heller ikke en lille pige. Det er en ung pige. Det må være en mand, fordi jeg hørte så et virkelig mørkt mandestemme, der talte sådan her. Ja, det sagde han så ikke. Men ja. Hvem har sat den der lige det her? Det er mig. Hvad for en? Den skal sgu da være herinde. Der står, jeg kan trykke på... Bare sæt den inden for et eller andet sted. Okay. Fuck, den er der. Er du død? Ja. Hvorhenne? Jeg joker. Der er der ikke en lukket.
døren er ingen mulighed. Det ved jeg. Nå, hvad kan det være indtil videre? Det kan være en Yumbi, en Vitella, en Moi, Spirit, Demon, og sådan der Rolling Soul. Er du lige en Maui? Nej, en Morley, eller sådan noget. Morley. Hvorfor gætter du det? Fordi jeg er him. Det kunne ikke engang være en Spirit. Det kunne ikke engang være en Spirit, altså. Gætter du jo, det kunne det godt. For helvede. Darling. Hvorfor? Du går bare hen til døren og danser. Adam, for helvede. Jeg behøver ikke lys. Nej, for helvede. Jo, jeg tager night vision. Sådan. Hvem har taget det 360 kamera? Jeg lukker op. Hvem tror du? Det er ikke mig. Jasper. Ja. Yeah. Nå, Han siger, han ikke har det. Hvem skulle ellers jeg har have ikke det? taget det. Prøv at se, jeg har Panther. Jeg streamer lige nu, Og så altså. har jeg Spirit Box og lommelygte. Jeg streamer lige nu, I kan se min Jeg stream. streamer sgu da aldrig. Jeg har stillet. Du streamer dit ansigt. Jeg har stillet. Det er ikke mig. Er det ikke det samme? Nej, Nej, det hallo, er kan I ikke flytte den der deep thing? For jeg kan Hey, ikke se hey, den på den nej, 360 nej, kamera. nej, Stefan, nej. Hvorfor? Du tog mit night vision kamera. Okay, så. Så kan du så lige flytte den der bip ting der. Bibelip, bip, bip. Ja. Jasper, din pølse! Sæt den igen. Hvor skal jeg flytte den hen? Den skal stå. Jasper, din pølse! Sæt den. Jasper, sæt den. Han har sat den. Skal Men det er ikke for en lille pølse. Jeg kigger på dig. Se, jeg sagde jo, at den skulle derhen. Han bipper. Den bipper. Fri Jasper, han er der. Men jeg kan jo Den ikke... har taget noget fra mig. Så er den også playful. Den tog noget fra mig. Okay, så den er både playful og EMF. Det kan være en... en Dobby. Eller en Spirit. Eller en Basti. Eller En demon. Nej, det kan ikke engang være en demon. Det er en P. Diddy. Okay, vi skal finde det sidste spor, okay? Tap min lommelygte. Ja, det kan jeg se. Den ligger det her. Jeg tror, jeg fandt det sidste spor. Eller det ved jeg, jeg gjorde. Okay, så den talte til mig. Shit, den taler over Spirit Box. Den talte til mig. Okay, det er en spøgelse. Det er en spøgelse. Den følger Jasper. Shh, jeg skal lige tænke mig om her. Det er en spirit. Det er en spirit. Det er en spirit. Nej, vent, den talte over Ghostbox. Det er lige meget, jeg har allerede fundet ud af, at det var et spirit. Den havde allerede talt til mig. Nå, jeg sagde bare, at den taler til mig. Og så, jeg hørte ikke, hvad den sagde. Jeg så bare stregen, den blev rød. Og så lige pludselig, så ser jeg bare sådan på min skærm, den begynder sådan at blive sådan blodagtig. Så løber jeg hen til døren, gemmer mig der, klikker ind i døren. Så åbner fandme døren. Nej, hvorfor gjorde du det? Jeg fik et chok, der var døren, den åbner. Vi skal ikke spille den her, Stefan. Jeg vidste ikke, jeg kunne nå at ændre. Det kan man jo godt. Ikke engang. Så tager jeg bare night vision igen. Så har vi også den der. Jeg tager bare Og den der. Okay, så jeg har ikke fået noget af det gode. Nå, jeg sætter bibelip-tingen her. Så sætter jeg der, hvor det er mørkt, det er her. Sætter vi den der. Så tager jeg kameraerne og sætter her. Der er ingen aktivitet lige nu, så den er ikke kommet endnu. Må jeg lige spørge om Eller noget? den gør i hvert fald ikke noget. Må jeg lige spørge om noget? Ja. Må jeg få en ting? Ja.
Seriøst, det eneste jeg har lige nu, det er... Tag en lommelygt. Det eneste jeg har en lommelygt. Eller night vision er det. Så tag en lommelygt. Her. Shit, den talte. Må jeg ikke få en spirit? Må jeg ikke få så en temperatur af en? Jeg skulle til at hen til den. Jeg skulle til at give dig en spiritboxen. Men så var det, at jeg bare lige prøvede den en sidste gang. Og så taler den fandme. Jeg kan godt markere den. Adam, se. Her. Den er i hvert fald talt over. Må jeg få en temperatur? Ja, Jeg har kun én. Jamen du er ikke engang derude, så du kan lige så godt give ham den. Just på din lille pulsermand. Du er en lille pulsermand. Ja, en lille pulsermand. Nu løber jeg bare rundt med night vision lige nu. Spejle på væggen. Har den? Lige derhenne. Ja, lige derhenne. Det kan godt ske. Eller det kan jeg godt se. Den slukker for al strømmen. Lige når jeg løber rundt herude. Den lukkede døren, jeg er død. Farvel. Nej, du er ikke. Den løber efter mig lige nu. Døren er åben. Nej, den er... Den låser mig inde på badeværelset. Den er åben. Det har den ikke alligevel så. Sygt, jeg overlevede det der. 2 sekunder, jeg siger noget drik. Så hvad var det? Det var en ghost. Okay, så jeg kigger lige. Det er enten en dæmon, en Vitala, eller en spirit. Nej, hvad? Og alle lyset bare skrevet. Nej, den har ikke... Har den stjålet nogle af dine ting? Nej, den skrev en smiley. Hvad taler jeg om? Okay, det er enten en dæmon eller en Vitala. Det kan ikke være andet. En dæmon eller en Vitala. Jeg tror, det er en dæmon, men jeg er ikke sikker. Fordi jeg så, den havde en sort kappe. Men det giver ikke noget. Det betyder ikke noget, at den har en sort kappe. Det betyder ikke. Vi skal finde det sidste spor. Ja. Hvis det er en dæmon, så skal den stjæle en af vores ting. Og hvis det er en Vitala, så skal vi se Ghost Orbs. Så nu skal vi bare ud og se. Okay, jeg vil hellere have en lommelygt i stedet for den her. For den er meget bedre. Det er mig, der har droppet den ting der. Det er mig, der har droppet den, okay? Bare lige så jeg ved. Vi skal tænde strømmen. Jeg prøver at se, hvor man tænder strømmen. I hvert fald ikke her. Hallo, en eller anden kom ud med mig. En eller anden kom ud til mig. Jeg er bag dig. Okay, godt. Fordi nu skal vi finde et sted, hvor vi kan... Hvordan fjerner jeg mit night vision? Du trykker på højre klik. Eller venstre klik. Du snakker til mig. Okay. Højre klik. Sådan der. Hvordan kommer jeg ud herfra? Sådan. Herovre. Okay, der er også kameraer her, Stefan. Nå, enten skal den... Enten så skal... Ja, det er lige meget. Enten så skal den stjæle en af vores ting, eller så skal vi se Ghost Orbs. Okay? Nej, du hører så kigger jeg. Det er lige meget, at du kan ikke forstå, hvad den siger. Den siger bare... Lyset bliver rød hen med sensor. Eller der var et eller andet, der blinkede derhen oppe i loftet. Ja, det er bare lyset, det er bare lyset. Det er fordi den... Ja, det... Kommer derhen. Siger ikke noget. Det er fordi, den kommer derhen. Nej, ja. Det er fordi, den er derhen. Ja, det kan godt være. Ja, hvad var det, der skulle ske? Enten Ghost Orbs, eller... Eller at... Den er skrevet hjælp på væggen her. Sådan. Ja. Ja, den har stadig skrevet på væggen. Ja. Okay, ser jeg egentlig min stream lige nu? Okay. Så vi har haft den til at snakke. Ghost Orbs, Okay. Ghost Orbs, Ghost Det er en Orbs. demon. Ja, jeg kan se dem, jeg kan se dem. Det er en dæmon. Må jeg lige prøve at se? Er det en dæmon? Sæt den dog til dæmon. Nej, det er ikke en dæmon. Det er ikke en dæmon. Det er en... Fuck, det var en Vitala.
Ja, det sagde jeg. For helvede, Stefan, du kan ikke bare sige den dæmon, og så bare Ej, tro du sagde det. helvede for helvede. Men Så skal du dig, der sagde. Nej, det var fordi Stefan sagde det. Hallo, kan vi ikke prøve det der hus? Hvilket hus? Det der hus. Vent. Street house, altså det almindelige hus. Ja. Kan vi ikke prøve OG? jeg starter Eller den. DG, eller hvad der står? Jeg starter den. GG. Jeg starter den nu. Nej. Hvorfor? Kan jeg ikke prøve den her? Okay. Okay, der står altså OG. Der står altså OG. Stop nu, Stefan. Stefan! Det var ikke godt. Stefan! Hvad så? Nej, Stefan! Hvad så? Ikke noget. Det var sgu da dig, Adam. Det er fordi, jeg troede, det var skoven. Lige meget. Ja, jeg tror også, at det var skoven, så... Det er sådan lidt... Der ligger en ghostbox lige her, hvis der er nogen, der vil have den. Jeg har allerede en. Tænd nu for lyset, mate. Jeg har stillet sådan en Hvor big skal jeg ting. stille, Bibidi. hvor skal jeg stille den her drej rundt ting? Lige inde i midten i stuen. Men vi skal have det almindelige det almindelige Ja, lige der. her ovenpå skal den almindelige lys være. Hvad hedder det? Kamera. Almindelige kamera skal være ovenpå, okay? Kom. Yes. Og lige bliv deroppe, jeg er på vej. Er du deroppe? Ja. Er du helt ovenpå? Ja. Jasper, prøv at gå ind i badeværelset. Nej, det hørte jeg godt. Det der. Jeg hørte en dør åbne og lukke. Og så hørte jeg også sådan et... Det er bare mig, Stefan. Jasper, det var bare mig. Jeg gemmer mig ind på toilettet. Adam. For helvede. Hvis jeg havde åbnet døren dig, det går. Så havde det været tændt lys, og jeg stod over i hjørnet. Men du skulle ikke have sat kameraet helt ovenpå. Du skulle have sat den ved gangen der i midteretagen. Sæt du den seriøst helt ovenpå, Jasper? Altså, videoen er snart en halv time lang. Jeg har helt glemt, at vi... Den er 25 minutter. Mhm. Jasper, hvor er kameraet? Jeg har ikke sat det jo. Hvis du ikke på... Døren er lukket. Den er låst. Jeg har fanget herovre. Hvorfor skal jeg altid være låst inde her? Jeg er død. Ghost ops. Inde ved mig. Jeg var låst inde. Jeg er lukket. Jeg er skrevet. Jeg vil først ud. Så den har lavet Ghost Ops. Jeg troede, den havde lukket. Shit, man. Okay, nu ser jeg din stream. Nu kan jeg se, hvad dem, som der ser videoen, kan se. Okay, fint. Jasper, hvordan gør jeg det her? Ja, det ved jeg sgu da ikke. Jeg kan ikke huske, hvordan... Okay, jeg har gjort det. Altså, den her bane, det er den eneste, hvor... Den her bane, det er den eneste, vi faktisk kan ramme dem der. Okay? Bare lige så jeg ved det. Lad os gå ind. Okay, alle sammen. Vi går alle sammen ovenpå nu, okay? Okay, en eller anden lys. Jeg har lys. Men der er alligevel lys deroppe, så er det lige meget. Ja, jeg havde egentlig en light vision på, men jeg behøver ikke have på. Hvem slukkede lige lyset? Den har lavet en sur smiley. Ja, det andet. Hen ved loftet har den lavet en gladsmør. What? Mærkeligt. Nå, lige meget. Ja. Jeg skriver bare ligesom her. Jeg har den. Det var ikke meningen. Nej,
Ja, det var mig, der kom til det, sorry. Nå. Vi skal altså op Okay, det er ovenpå. enten en Vatala, en Glen eller en Dybuk. Det er en glen. Eller det er også en Politigist. Okay, jeg kan ikke finde ud af nogen af de her navne, seriøst. Hvem hedder det her? Det er en glen. Jeg stemmer på glen. Hvis du sætter Nej! den, Stefan, du skal ikke gætte. Du får altid forkert. Det er jo, hvad jeg får om. Du fik det dæmon forkert lige før. Ja, men det var fordi, det var fordi du sagde, at det var lidt mor. Jeg sagde det, fordi du sagde det. Så hvorfor kan man ikke ramme den? Det var mig, der sagde, at det var en Vitala, Okay, kom nu, som kom der nu. egentlig var. Jamen, jeg vidste også, det var en. Jeg vidste, jeg troede... Ja, okay. Prøv lige at komme her ovenpå. Hvorfor er døren åben? Ovenpå, er I ovenpå? Ja, vi er ovenpå. Det var mig, der lukkede døren, bare roligt. Det var mig, der lukkede døren. Okay, fint. Prøv at skræmme dig. Den der store smiley. Den strøm er gået, vi skal ned i kælderen. Eller ikke i kælderen, brændt ned. Der var 3. Det er monster her. Jeg er død. Der er lukket. Nej, Den det var løb, ikke du. den løb seriøst ind i mig, men jeg døde ikke. Den tog min ting. Vi har fundet ud af, hvad det er. Jeg døde. Jeg døde. Playful. Jeg går. He's I'm gone, dudes. Lad være, Stefan. Gå væk. Jeg kan ikke ramme den, seriøst. Det er en dybuk. Hvad for en? Dybuk. Den, der hedder Dybuk. Nu siger jeg lige noget, Adam. Skriv ned i kommentaren, hvis der I tror, de vinder. Jeg havde den lige. Hvad har du? En pølse. Du skal Har sgu du ikke en have pølse? pølse. Tryk nu på den Dybuk. Altså. Den er oppe ovenpå, by the way. Det er lige meget. Jeg så den lige oppe ovenpå. Fik den. Nej. Seriøst, Stefan, jeg havde den lige. Gå væk, Stefan, jeg har den. Pauli. Ved du hvad, man burde i stedet for, når man er død, i stedet for så spektate kamera, ikke? Så burde man Så burde man- spektate personer. Nej, så Nå. burde man faktisk så bare kunne gå rundt. Ja, altså som spøgelse. Det kan man også i det rigtige Phasmophobia. Ja, det ved jeg godt. Skal vi sige, det var alt? Kan vi ikke finde den originale? Ja. Det var alt for den her video. Hvis I kunne lide den, så like. Og skriv noget i kommentaren, hvis I synes, at jeg skal spille det her igen. Eller at jeg skal spille sammen med Stefan og Jasper. Altså, husk også at subscribe. Så vi ses i den næste video. Og like. Det har jeg sagt. Ah. Hej.